Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Rieger. Her har vi fundet en rigtig fin sandal, lavet i et sort materiale, med masser af similisten på fronten her. Rigtig, rigtig fin på. Den er lige til at stikke i, nemmere på, rummer godt i bredden, kan justeres med velcro her, hvis man har brug for at stramme eller løsne lidt. Indvendig mikrofiber på såler, der lige kan vaskes rene, dejligt blød at gå på. Og så har den ellers en stødabsorberende bund hele vejen hen. Den bliver lige løftet her i hælen, så den ikke er helt flad, og sålerne er rigtig skønne at gå i. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.